faktisk, de er ikke så slemme, det kan I nok godt se, men de er faktisk, jeg synes faktisk, de er rigtig gode. Især det her, hvor jeg sad sådan her. Det er et rigtig godt billede, altså. Det laver jeg til mit profilbillede, ej, det var det jo. Men ja, og så har hun også sendt mig 3 andre billeder, som er et, hvor jeg har dobbelthage, og så har jeg skrevet I'm so happy right now, og så sådan nogle ting. Der ved jeg ikke helt lige, hvad det er, jeg laver dobbelthage, men det er faktisk en meget lille dobbelthage af, at jeg har dobbelthage. Hvis man kan sige det, for der er nogle billeder, hvor jeg har dobbelt så stor dobbelthage. Så ja, og så er der også, hvor det er taget sig ned fra. Det vil være et år siden næsten, tror jeg. Ja, fordi det er hjemme hos en det vil være over et år siden måske, cirka. Eller sådan noget, hvor jeg sad med en solbriller, og det synes jeg lige, og så tog hun lige et billede af mig. Og så det næste, det hvor jeg gør sådan her. Og jeg ved ikke lige, jeg hører musik, kan man se, og så gør jeg sådan her. Og så har jeg virkelig taget det tæt på, sådan. Det ved jeg ikke lige, hvorfor jeg gør. Det er også lidt gammelt, tror jeg, men de var heller ikke helt så slemme som, men de var slemme, skal det siges. Og så min tredje veninde, hun hedder Clara, og hun har sendt... Hvor har hun sendt? Hun har sendt... Det er lidt... Sendt 4 billeder, men og så har hun så skrevet, at hun har kun de her 4 billeder, fordi de er vist ikke så slemme. Men dem har hun så sendt, fordi hun har lagt sine billeder over på sin PC. Så hun har nogle, der er slemmere, eller der er værre på hendes PC, men dem gad hun ikke til at sende, så hun bare sætte dem under på sin mobil. Og det ene, det var jeg også sådan her. Hvad? Jeg ved faktisk ikke, jeg tror faktisk, hun har klippet ud af et billede, hvor min veninde stod siden af Pernille til hjemmekundskab. Jeg kunne huske på hjemmekundskab, og så var det jo bare rigtig sejt at gøre sådan her fedt billede. Og det var slet sådan, ej, men vi skal lige tage et billede, så. What? Det er virkelig det. Og så har hun taget, hvor vi var i København her for en uge siden, 2 uger siden, og så vi var faktisk synge om sommerkoncert den 12. maj. Og så var vi derovre i 3 dage. Ja, vi var derovre 3 dage, og så, det skulle lige vide, men så har vi så skrevet, jeg har skrevet, vi gider ikke hjem, og så sidder, og så gør jeg sådan her. Og jeg faktisk godt huske, at jeg tog billedet. Vi ventede på, at vi skulle ud til toget. Og så ved jeg ikke lige hvorfor, men så skulle jeg lige tage det der. Jeg elsker at tage grimme billeder af mig selv, nemlig, og det er rigtig, rigtig sjovt at bruge tid på at sende og sådan noget. Så ja, og så det næste, det hvor det var i toget hjem, så gjorde jeg sådan her. Og jeg ved ikke hvorfor jeg gjorde sådan. Men det var åbenbart rigtig sjovt her, altså. Det er et slemt billede, det her. Det synes jeg godt nok ikke er kønt. Men hvad kan jeg sige om det? Det er jo... Ej, det er et af de slemme billeder der, det synes jeg. Og så er der det sidste, hvor vi begge to på, men hvor begge to på, vi synger godt på den story, og hvis I gerne vil vide hvorfor, så er det fordi, at vi har faktisk en sommerkoncert, så deler jeg rigtig meget på Snapchat. Hvis I venter på min Snapchat, så har jeg nok hørt det. Hvor vi synger, fordi at min mobil